Nu har jeg arbejdet med innovation i snart 20 år i både små, mellemstore og store virksomheder. Og næsten uanset størrelse, så det der går igen, det er, at man er gode til at italesætte, at det er vigtigt at få lyttet til medarbejdernes idéer. Det er vigtigt at innovere, så man også har en forretning i fremtiden. Noget af det, der er rigtig svært, det er at tage skridtet fra at have en strategi til at få en kultur. Jeg har glæden af at hjælpe Ideanote med forretningsudvikling af deres løsning, som er netop et bud på, hvordan gør man det simpelt for ledende medarbejdere at stille nogle udfordringer, problemstillinger, potentialer, som virksomheden står overfor, og så inddrage medarbejderne uanset afdeling, så man nedbryder siloerne, få dem til at interagere, komme med gode bud på, hvordan man løser det her, og få dem til at interagere med hinanden, så det også bliver sjovt at bidrage til det, og så både de ekstroverte og introverte bliver hørt, så man høster de gode idéer og kan handle på dem bagefter.